Ja, med dagens program, så har vi nu sendt vores globale nyhedsshow i 2 uger, og det er blevet til intet mindre end 25 timers fjernsyn. Vi prøver noget nyt, og det er der nogle af vores kolleger, der har opdaget. Prøv en gang at se med her. Tag jer en dejlig kop Fairtrade-kaffe, sæt jer ned i Arne Jacobsen-møblerne og en lille spændsmårkage, og lad os så gå i gang. Det er skønt at være på en kanal, hvor man kan spille harmonika og tale fransk uden nødvendigvis at skulle oversætte det bagefter. Je suis désolée de vous interrompre comme ça, mais c'est tellement joli. Donc ça, c'est un morceau que vous avez écrit. Voilà, et qu'on va jouer samedi avec le Big Band, alors avec les trompettes, trombones, ça. Et ça, c'est... Ja, oui, det er så magnifik, og jeg er så glad, og hvor er det skønt at være her. Til et dejligt program, mine damer og herrer. Ja. Det var flot, Frederik. Ja. Og du oversatte vist i øvrigt. Ja, jeg oversatte lidt efter. Ja. Men det er jo ikke kun DR, som har opdaget vores eksistens. Det er også Anders Breinholt fra Natholdet på TV2, som har vist klip her fra DR2-dagen. Ja. Anders. Vi tror ikke, I har fulgt helt nok med. Så nu hjælper vi jer lidt og viser et par højdepunkter fra de 2 første uger, som I ikke har opdaget. Kig med her. Må jeg ikke bede jer om at synge og tromme en lille smule for os? Jo. Altså, men der vi er lige nu, jeg skal være meget forsigtig med at sige, at det her det er en revolution. Jeg siger, at der er nogle ting i det her. Nej, det gør jeg ikke. Det store pris. Ja. Men kan vi ikke lige få dig til egentlig at læse bare en lille smule af den her gode bog op? Ja. Hey, jo. Jacob? Jamen, det bliver det. Kan vi jo godt spille på det. Maria Magdalene drømmer. Hun har drømt disse huse og disse mennesker. Nu drømmer hun endnu større ting. Hun drømmer huse på alle klipperne, og tusindvis af mennesker, der trives og lever fredeligt med hinanden. Hun drømmer en skole. Nu vil jeg gerne tage den hat frem, jeg viste i starten, fordi jeg havde jo også skulle have noget til dig. Eller til det er jer. Rigtigt, der er godt med hår. Jeg ved ikke, om seerne kan se det. Der er lidt bjørnehår. Altså, den er meget skøn. Den havde jeg på, da jeg var rundt og tale. Den havde jeg på, da jeg var rundt og tale med oppositionspolitikere i Rusland præcis for et år siden. Jeg ikke holdt den op for dig. Det er en hat, som vi designede i 2009. Og Habakuk siger til folkene, Herren har sagt, at der skal være en skole til vores børn, så de kan lære at læse og skrive. Og så bygger det en skole. René Fredensborg, er jeg en klaphat her? Jeg har valgt noget fra den franske anerkendte avis Le Monde. Le Monde. Le Monde. Ja. Altså, man må jo formode, at din tær krumpede lidt, da du så det, ikke? Vi har nu fået en hjorte i studiet. Vi har fået natur i studiet. Vi har fået natur, ja, hjorte. Jeg har nu gemt mig bag en globus, og det er fordi, vi skal have global vejr. Ja, vi skal have global vejr. Skal vi så ikke høre? Skal vi ikke høre en lille sang til? Ja. Det gør vi. Ja. Vil du gerne? Jeg vil meget gerne. Skål og glædelig kvindernes kampdag til alle. Ja, skål, Jules, det hedder noget andet. Det hedder kvindernes kærlighedsdag. Det hedder kvindernes kærlighedsdag. Hvad har du drømt i nat, spørger Habakuk sin kone. I nat har jeg drømt, at vi skal leve i fred og fordragelighed med hinanden, siger hun. Han virker skuffet. Er det det hele? Det er den største af alle drømme, siger hun. Tak. Mange tak for det. Meget. Jeg elsker det kolde og store og stille og helt usandsynlige bord med skinker og steger og silder i dille og ingen der melder et ord. Det buner og vælter og stavles og tårnes og skvulper i øl og i snaps. Så er der en hamburgerryg, der skal ordnes, og resten er hipper som hap. Skål og god weekend.